Velkommen til Lillefredag. I dag spiller jeg Orange Blossom, og her kommer, hvad du skal bruge. Så her skal du bruge et lavt glas, hvor du putter noget is i bunden. Så tager du 80 liter gin. Så tager du den frisk presset appelsinjuice for en appelsin og hælder oveni. Så tager du en appelsin her. Skærer den halvt over. Laver en båd. Mæser den. Lægger den ned. Så er det klar. Lige til bunden. Og kan du have en pisse fed lille forældre ude og føre den af hele weekenden? Til en, der siger. Jeg er en panda, og det er mandag. Hold nu kæft.